Ja, fordi jeg var ude at gå, og så havde jeg kommet med tage min op og nede i min taske. Har du ikke telefonen med? Nej, jeg har ikke telefonen med kameraet. Nej, jeg var ude at gå med mine veninder. Og så er det næste. Det skulle godt, det der. Så hun var ved at skrive sin dagbog. Ja, og du havde læst det højt over hele klassen, så nu ved jeg det. Og så en Line Rider Snake. Jeg blev helt ondt over det hele, jeg kunne ikke savne. Lægger du så som ind som Line Rider Snake. Kan jeg bare skrive et eller andet navn, som jeg synes der passer godt til den her? Jo, og så lige skrive Crash. Emil og Nikolaj. Nej, jeg skriver ikke navn. Nu var alle ved det, så det var ikke særlig sjovt, så det er ikke hemmelighed længere. Hvis den får perle mange hits, så er den god. Ja, Eller så opgraderer jeg den. helt der. Det står der jo ikke. Og nu behøver du ikke sige mere. Nej. Men jeg holder bare lige musen kører, så det går sort. Men det havde jeg lige gjort. Det var dejligt, hvis du kunne holde din kæft en gang. Boing. Prøv at trække vejret. Ja, det kunne være rart. Stop. Timer.